Her er vi gået ind i værktøjskassen. Så trykker vi ned i bunden, der skifter vi over til rengøring. Vi skifter til siden. Der har vi rengøring. Her kan vi se, at vi har fjernbetjent over- og undersol og forsol. Det betyder, at vi hverken kan bruge dem herover i armlægene eller om bag på tærskeren. Hvis vi ruller længere ned i konfigurationerne, så har vi underblæser, og det ser godt ud det hele. Så nederst har vi solde offset. Det betyder, at det er nulpunktet på soldene i forhold til, at de er selvoprettende. Så hvis at den står på for eksempel 5 grader, så vil den stå og hælde det hele tiden. Den skal stå på 0, og det er meget vigtigt. Husk at kalibrere bagefter, hvis det er det, der har været galt. Men ellers så har du konfigurationerne hernede i bunden, du vælger, efter om det er tærskning, rengøring, korn, hvad du har med at gøre. Tjek altid konfigurationerne.